Jeg er så smadret i dag. Det var en sindssyg dag i går. Vi skal lige nå rydde op en gang, men lad os lige hoppe ind og snakke lidt omkring, hvad fanden der skete i går. Hvad så sammen, mand? Velkommen til. Velkommen til streamen. Er vi her eller hvad? Vi er her. Vi er lige her i hjertet af København. Midt på netcaféen, mand. Altså, jeg er rimelig pækket. Nej, nej, lol. Nej, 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 nej. Jeg tager halvdelen. Nej. Det er fandme godt kæmpe fod, det der. Det er fandme respekt for det, mand. Ej, det kan du slik her, mand. Slik for små børn. What the fuck? What the fuck? Søberkanten! Ja! Så er jeg sådan på 130.000 job i dag. Kom, er det! Tak for det, chat! Udover det, så er der også droppet en hel masse nye items ind på jackstyle.dk eller antisimpe.dk. Blandt andet den her crewneck her i blå, og der er kommet en masse andre farver. Hop ind og tjek det ud, der er link i beskrivelsen. Alright, vi kommer op på Astralis Nexus nu, og hvis I stadig ikke ved, hvad Astralis Nexus er, så tjek videoen her ved kortene, hvor det er, at jeg viser jer rundt på Astralis Nexus. Men det er basically bare en netcafé, som jeg fik lov til at låne i går, hvor det var, at vi holdt et kæmpemæssigt LAN, og jeg fik lov til at streame i 11 timer derfra, og der skete alt muligt vildt. Så nu kører vi lige hele historien om igen. Vi starter stream kl. 13, og som I allerede kan se, så var der allerede totalt mange mennesker, der kom forbi og sagde hej, og der var masser af mine mods, der var der, og der var allerede mange fede mennesker, der kom. En time senere, der var det, at folk ude fra gaden af, de gerne må komme op og sige hej og få et billede osv. Og det kan man også godt lidt mærke på stemningen, at der begynder at komme lidt flere mennesker nu. Må jeg få et billede med dig? Ja, selvfølgelig. Til landet her, der havde vi en hel masse turneringer, som blandt andet var sponsoreret af Monster og SteelSeries, hvor vi havde en masse fede præmier, vi skulle give ud. Det kommer vi også lidt ind på senere. Men det, der sådan virkelig stak af i går, det var altså det her med subsene. Fordi at, hvis I ikke ved det, så kan man subscribe på Twitch. Det koster cirka 40 kroner om måneden, og på den måde, så støtter man mig sådan finansielt, så jeg kan leve af at streame, og andre streamere også kan leve af det. Men der kom en kæmpe ending på Twitch i går. Subsene, de blev nemlig sat ned fra 40 kroner ned til 30 kroner. Det vil sige, at der er langt flere folk, der er måske lidt mere tilbøjelige til at subne, for nu koster det ikke lige så meget, men man får stadig det samme. Og den ændring, den kunne vi rigtig godt mærke i går. Jo, kom jeg med 10 giftet. Kom nu lidt. Jeg tror, vi starter ud på, var det 925 subs eller sådan noget. 925 subs startede vi ud på. Og der gik ikke længe, før det var, at der kom en masse giftede subs. Og vi sad lige for nævnt til folk, at hey, det er billigere sub nu. Og det, folk de subbede, og der kom lidt af hvert og sådan noget der. Jeg tror, vi endte ret hurtigt op på 1050 subs. Jo, tusind tak for de giftede sub. Christian, tak for det, bro. Er du på 1000 nu? Jo, vi har 1000 nu! Let's go! Står der 1000 der? Er ikke nogen, der klappe med? Der er 990, ja. Der står 1004 i chatten. Sindssygt! Kæft, mand. Så ja, vi kom op på de der 1050 subs der. Og så var det, at Sofie og Søndergaard, som også er to streamere, lige skal sørge for at tjekke ud. Mega flinke mennesker. De kom forbi og hjalp med dagen her. Hvad så streamen? Og Søndergaard, han lavede en lille ting på en stream forleden, hvor der var, han hældte mælk ud over sig selv. Så det blev lidt til et meme, at han skulle have noget mælk. Så han lovede, at ved 1200 subs, der vandt med mælk ud over sig selv. Og man behøver ikke at love særlig meget, før Twitch-chatten lige er klar på det. Så jeg tror ikke, der gik mere end 10-15 minutter. Og så endte vi op på de 1200 subs, og så skulle Søndergaard have mælk. Er du klar til at få mælk på dig? Hvad? Vi har fået 1200 subs. Hvad? Du skal have mælk over dig. Men selvfølgelig, vi stopper ikke der. Det kan altid blive vildere. Så vi sagde, at hvis vi fik 1300 subs, så fik Sofie også mælk ud over sig. Og kan I så gætte, hvad der sker så? Vi får 1300 subs. Nej! LOL! Nej, nej, nej! Nej, nej, nej! LOL! Nej, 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 nej! Jeg tager halvdelen. Nej, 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 nej! Ej, skal jeg have mælk over mig nu? Hvad bliver det næste så? Jo, men jeg skal også have mælk over mig. Og det gør vi så ved 1400 subs. 1400 subs, og Jackstar hælder mælk ud over sig sammen med mig og Søndergaard. Okay, det kommer til at ske. Deal, 1400 subs, så er der mælk. 1400 subs, Jackstar kaster os, eller hen. Vi hælder alle tre mælk ud over hinanden. Så vi ramte de 1400 subs, og det betød altså, at jeg også skulle til at have mælk ud over mig selv. Og så var der altså lige pludselig, der nogen, der kom med mælken. En til Jax. Nej. Jeg skal med mælk! Og en til Søndergaard. Er der kærnemælk til Sønder? Og så bakkede de lidt ud. De blev sgu lidt bange. De turde ikke helt alligevel. Og det endte så med, at fordi det blev lidt sent på aftenen, og fordi de skulle til at videre, så var det altså, de lovede, at hvis vi fik 1500 subs, så er det mig, der skulle have mælken. Og det forstår jeg egentlig ikke, hvorfor folk det gad, fordi det var det federe tre for mælk ud over sig frem for kun én. Men det blev endda til, at jeg skulle have
alle 3 liter mælk, som der var blevet hentet. Det skulle jeg have ud over mig selv. Jeg tænkte faktisk sådan lidt, okay, jeg skal have 3 liter mælk ud over mig selv. Det bliver en rigtig træls omgang, og jeg skal i bade bagefter uanset hvad. Så ved 1600 subs, der er det, jeg lover, at alle ind til landet, som har lyst til at smide en liter mælk ud over mig, det får de muligheden for. Det er ikke så tit, man får mulighed for at smide en liter mælk ud over sit idol, eller en YouTuber, eller Twitch-streamer, eller sådan noget der. Så jeg tænkte, det var en fed mulighed lige at give folk, der var med til landet. Og hvad skete der så? Fik 1600 subs. Og vi var her på Stratis Nexus af, og det var egentlig meningen, at skulle skrive på den terrasse, de har udenfor. Men det er også lidt. Der var en, der havde hentet kernemælk. Og det er, altså det er en rimelig fin terrasse, de har herude, så plus hvis vi skulle til at have 20-30 liter mælk ud over mig. Det er altså ikke noget, et afløb lige kunne klare heroppe, tror jeg. Så jeg var sådan lidt, ved jeg, fuck det. Vi sidder midt inde i København. Vi er 200 meter gågang nede fra Rådhuspladsen af. Lad os da tage telefonen i hånden, og så gør vi det. Edder, saft, susme på midten af Rådhuspladsen. Chat. Jeg har lovet noget. Og der kom vi op på 1600 subs. Så skulle jeg have mælk ud over mig. Ja, samtlige deltagere, der har lyst til at give mig en liter mælk. Kommer vi op på 1700 subs, så skulle jeg gøre det på Rådhuspladsen i København, som ligger lige herovre. Og jeg kommer til at gøre det i Bar Undershacks. Hvad hedder det? Jeg ved ikke, om I har fulgt med på streamen, men jeg har desværre lovet på streamen, at I ved godt, jeg skal have noget mælk ud over mig. Og jeg har desværre lovet, at hvis vi fik et vist antal subs, som vi har fået, så alle her, der har lyst til at smide en liter mælk ud over mig, som så kan gå ned og købe den i 7, når vi går alle sammen ned sammen. Hvis de har lyst til at smide en liter mælk ud over mig foran mig, alle andre ned på Rådhuspladsen, så må de gerne det. Så vi hopper ned på Rådhuspladsen, tænker jeg, til dem, der er klar på det og gerne må det. Hvor er mælken? Bare havremælk. Så giv den gas med mælken. Der bliver udsolgt til. Okay. Altså, det er 1 liter mælk per mand. Vi kommer til at hænge på min mælk. Skal jeg købe en til dig? Ja, tak. Ja, tak. Køb en liter mælk, hvis I vil have her, og smid mælk ud over mig. Nej, også. Jax. Jax, han er body. Fuck uret. Jo. Jo, he fik. Må man godt beholde dipdommerne på? Ja, tak. Nej, de skal nok være tørre, når I skal have det. Jeg har lyst til at beholde dem på. Okay. Vi skal lige have lidt tilbage. Os, der tager mælk, skal vi ikke stå bag dig? Fuck, det bliver koldt der. Skal vi ikke stå bag dig, eller hvad? Nej. Må vi begynde? Vi skal lige stå på siden, så rammer hinanden jo. Vi skal stå så langt foran som hinanden. Kom, med det! Fuck, det var mig! Fuck, jeg kan det med de øjnene, mand! Jax, kan du godt komme tak for Astralis Nexus? Tusind tak for det fucking fedeste dag, men alle de her, de har været gæster til mit dag. Og tak fordi jeg gerne kom, mand! Fuck, det var dumt, mand. Men det var sjovt, og nu sidder jeg her dagen efter. Jeg har fandme ikke fortrudt det. Det var fandme, jeg gjorde det for jeres skyld, gjorde det for content, gjorde det for dem, der var der. Så for at folk, de havde en mega fed dag, fordi at det var sgu lidt, det var sgu en lang dag. Og folk, de forventede også alt muligt af mig, men ved du hvad? Det er fedt, og jeg kan virkelig mærke også efter corona, når vi begynder at kunne gøre sådan nogle ting igen, det er noget af det fedeste i verden. Og allerede nu, så jeg vil lige sige tak en gang til jer, der kom, og til også jer, der så med derhjemme. Jeg håber, at I nød det. Jeg håber også, at den her video har været sådan rimelig underholdende. Men inden alt det, så har vi også lige en annoncering, at den 28. august, som er min fødselsdag, sidste år, der holdt jeg min fødselsdag inde på en natklub oppe i Aalborg. Natklubben har åbnet igen, så det koster lidt mere for at have hele natklubben for os selv nu, end det gjorde på det tidspunkt. Men jeg kommer til at holde min fødselsdag den 28. august inde på Astralis Nexus A. Mere information, det kommer. Husk at følge mig ind på Instagram. Den står her. Og I er alle sammen inviteret. Kom forbi Astralis Nexus den 28. august. Og selvfølgelig så skal jeg ikke glemme at subscribe, fordi der kommer en masse fed content fremadrettet, og kvaliteten af videoerne bliver meget bedre. Så husk nu at få subbet. Tryk på klokken ned under. Og like lige den her video her, hvis der er I gerne vil se noget mere fra Astralis Nexus A. Tag vi det så med. Vi ses i næste video. Peace.